Hej, det er Birgitte. Jeg laver live video i dag nummer 2, som jo er en del af den her 21 dages challenge, som jeg har taget op. Jeg er en del af en gruppe skønne kvinder, som arbejder med selvindsigt og selvudvikling og coaching-værktøjer, og jeg er i øvrigt også i gang med at løbe mit firma op. Mit firma, som tilbyder coaching af kvinder, der slås med forskellige udfordringer. Mit emne i dag, det er, hvorfor vi saboterer os selv, og hvordan kan vi bryde de mønstre. Selvsabotage og blokeringer. Hvad er det? Hvad er selvsabotage? Det er jo de der tanker, som holder os tilbage til at leve det liv, som vi ønsker. Det er, vi udsætter ting. Vi foretager overspringshandlinger. Perfektionisme er en stor faktor i selvsabotage. Jeg gør ikke noget som helst, før det er perfekt. Så kommer man aldrig til at gøre det, fordi hvornår er det perfekt? Og så er der det, der hedder nedgørende selvsnak. Og alt det her, det har jeg også været i, og er det også stadigvæk, fordi det er en proces at gøre op med det her. Hvor kommer blokeringer fra? Når vi snakker selvsabotage og blokeringer, så har vi også en masse blokeringer, som ofte er vaner eller overbevisninger, kan være, at jeg er altså ikke god nok til det her, eller det lykkes aldrig, når jeg kaster mig ud i noget. Og det kan så stamme fra ens barndom, det kan stamme fra erfaringer, man har draget sig, og det kan også komme af frygt for forandring, fordi nogle gange så er det jo bare rigtig dejligt, at vi bliver i det der, vi kender, også selvom at det er noget, vi egentlig ikke ønsker. De ting, jeg slås med, dem ved jeg helt præcis, hvor de stammer fra. Nogle af dem, og dem er jeg i gang med at arbejde med, og det er hårdt arbejde. Det er også spændende arbejde. Så jeg kan se Majbrit, hun kigger med. Og Gitte, hej. Det var hyggeligt. Jeg kan kun se jer to lige nu. Så hvordan viser det her sig så i hverdagen? Altså det er jo det der med, at vi fortæller os selv, nej, jeg er ikke god nok til det her, eller jeg duer ikke til det her, eller det her, det kan jeg nok ikke, eller for eksempel nu her, hvor jeg går live, så kommer alle de her, hvem gider egentlig se og høre på mig? Men det kan godt være, at der ikke er nogen, der gider at se og høre på mig, men jeg går live alligevel, fordi at jeg skal ikke lave det her selvsabotage. Jeg er i gang med at arbejde med det. Så, hvis det er, man gerne vil ændre på det her, så er det, som jeg sagde før, hårdt arbejde, men det er noget med at blive opmærksom på det, og så gøre noget ved det. Så når man nu siger til sig selv, det her, det duer jeg nok ikke til, så grib den og sige, det ved du ikke, før du har prøvet det. Gør det alligevel. Jeg går live, selvom jeg ikke er sikker på, at der er nogen, der gider se med og høre med, mens jeg har været live. Det kan også være, at man nogle gange starter med et eller andet projekt, som man går og drømmer om, og så stopper man lige, når man sådan er halvvejs i mål, fordi det er nok ikke noget alligevel, eller det er jeg nok ikke god nok til, og så videre, så videre. Og så stopper man der, og så når man aldrig at føre sin drøm ud i livet, fordi det har jeg lige selv stoppet med. Og der er også en tredje faktor, som nogle gange også spiller ind, og det er, at man gør sig selv for lille, for ikke at skille sig ud. Så jeg må nok hellere bare lade være med at lave den her live, fordi at, så er der ikke nogen, der ved, at jeg roder med det her, og så falder jeg bare i et med tapetet. Men jeg gør det, også selvom at det er med sommerfugle i maven,
Så gør det alligevel, fordi at det er en af de ting, som jeg skal arbejde med. Det er, gør det her. Du kan godt. Så jeg tænker, at måske vi kan lave en lille, I kan lave en lille øvelse, hvor man spørger sig selv, hvad er det, jeg går og drømmer om? Og hvad er det så, at man fortæller sig selv? Hvad er det, der holder dig tilbage? Så det var så måske en meget god lille øvelse, man kan lave. Man sætter sig ned i ro og mag, når der lige er lidt ro omkring en. Og så simpelthen stiller sig selv de spørgsmål. Det gør jeg dagligt i øjeblikket, netop fordi at det er hårdt arbejde det her. Så en af de ting, man også kan gøre, når man arbejder med det her, det er det, som jeg sagde før, være bevidst om. Blive bevidst om, at man har de her tanker. Og læg mærke til dem, og læg mærke til de mønstre, der er omkring de tanker. Og så kan man stille sig selv spørgsmålet, er det rigtigt, det jeg tænker? Er det sandt? Eller er det en af mine gamle vaner? Og hvis det så er det jo, at man skal gribe det, og så gøre noget ved det. Og så kan man jo så prøve en gang at skabe sig selv nogle små succesoplevelser. Det er det, jeg er i gang med lige nu, at lave en lille succesoplevelse for mig selv. Laver en video, live video, og det er derfor, jeg har taget den her challenge op. Og så kan man også erstatte noget af denne her selvsnak med nogle, nogle støttende ord. Altså nogen til at sige til sig selv, jeg er god nok præcis som jeg er. Jeg fortjener at have det godt. Jeg møder mig selv med venlighed, og når jeg stopper om morgenen og kigger mig selv i spejlet, siger jeg, hey Birgitte, du kan godt. Det bliver en god dag i dag, og du får nogle masse gode oplevelser. Og det er så en af de måder, man kan arbejde med det her på. Nu skal jeg ikke lave den her video ret meget længere, så jeg tænker, at jeg egentlig bare vil runde den af og sige tak til jer, der har kigget med. Jeg kan se, Lone Darling er også med. Det er længe siden, vi har set hinanden, Lone. Dejligt, du kigger med. Og Katja, dejligt. Heidi og Annette, skønt at se, I kigger med. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Så tak for det. Men det her med selvsabotage, gamle mønstre, de kan brydes. Det er hårdt arbejde, og det kræver, at man er opmærksom på det. Måske skal man have lidt hjælp til at få sat i gang, og det kan man jo så få blandt andet hos en coach. Og så kan man man kan også dele tingene op, sådan så det bliver i små bidder, så man ikke tager et kæmpe bid med det samme. Nogle gange så skal vi have det sådan lidt i små doser, for at vi kan kapere det. Og så vil jeg sådan set bare sige tusind tak til alle sammen. Vi har alle sammen styrken i os. Vi skal bare lige give os selv lov til det. Så det var alt for nu. Tak for i dag. Jeg går live igen i morgen. Jeg har ingen anelse om, hvad emnet er i morgen. Det finder jeg ud af. Men vi ses måske. Hej. God dag til alle sammen. Hej.